Halløjsa igen YouTube, og velkommen til en ny video. Det passer sgu være en sag med, at der var nogle brugte lastbiler til salg, men de er bare rigtig dyre, mange af dem. Så jeg skal lige tænke en gang, hvad fanden skal vi gøre? Om vi kan låne nogle penge i banken til dem, til en. Vi kan da ikke låne omkring 700.000. Muligheden foreligger, at vi kan låne op til 500.000. Ikke? Hvis vi tager det der lån der, så har vi råd til vores egen lastbil nu, så behøves vi ikke at spørge vores chef, så kan vi bare sige til dem, ved du hvad, fuck dig, nu har vi vores egen lastbil. Den har kørt 70.000, den har kørt 95. Vi prøver bare det at trykke her engang. Den der har faktisk kørt mindre, men den er så også meget, meget dyrere. Ved du hvad, vi køber sgu den der. Så har vi lige købt vores første lastbil, som vi nu skal ligge og køre rundt i. 44 mails. Splinter nye Scania til salg. Der har vi ikke fået brug for lige nu. Men der er også brugt lastbilhandler, som vi også har været inde og kigge på her lige før. Men vi har stadig 200.000. Hvad kan vi få for 200.000 herinde? Ikke noget der. Ikke noget der. Ikke noget der. Specielt ikke noget der. Nej. Nixon. Vi kan ikke få mere for de penge. Så jeg tænker, at vi lige prøver at kigge herinde. Hvad for en tur kunne være fed at køre. Vi skal ikke til England, det gider jeg simpelthen ikke. Skal vi smide en tur til Aalborg? Giv os 45.000. Ja, ved du hvad? Vi smutter en tur til Aalborg med nogle postpakker. Nu har vi så vores egen lastbil til brug. Jeg skal bare lige indstille sædet en gang. Nej. Hvor bliver det rart der? Jeg kan se, at vi lige skal over forbi værkstedet en gang, og sat en GPS i. For det fik jeg umiddelbart ikke med. Og så skal vi også lige se, hvad level vi skal være for at opnå de forskellige ting og sager. Fuck, det er lang tid siden jeg har set sådan en gammel kabine som den her. Det er i hvert fald ikke en af de nyere. Så kan vi også godt se, hvornår vi kan få et større førerhus og alt sådan noget. Nu når vi har vores egen lastbil, så tjener vi også lidt flere penge. For at så lige vedligeholdelse, diesel. Nu er det os selv, der skal betale for brugerne. Det er derfor, at nu skal vi undgå at tage broer og færger så meget som overhovedet muligt. Godt nok så koster det lidt med dieselforbrug, men det koster så også væsentligt mindre, når man tænker på, at man skal med færge, så det koster 2.000. Og broerne, det koster hvad? 1.500, var det ikke det, den stod til Storbælt? Men vi skal lige hurtigt herinde forbi. Og se, hvornår vi kan få for det første en anden kabine i, og et større førerhus.
større førerhus kan vi få på niveau 8. Vi kan allerede begynde at lave tandemtræk nu faktisk. Men det skal vi ikke. Og det er kun en... Vi skal have en større motor. Det kigger vi ikke lige på nu. Hvis vi havde en stor kabine, så havde jeg faktisk dem her, som vi kan bruge. Vi kan faktisk få den i vores farver. Ja, der kom lige lidt mere på, end hvad jeg lige havde forestillet mig. Nej, ved du hvad? Det gør vi ikke nu. Det tænker jeg, vi gør næste video. Hvor der vi dekorerer den lidt mere også måske. Men den kommer til at være i vores farver nu. Eller i firmaets farver. Den der... Kan vi egentlig få sideskørter på nu? Nej, det kan vi først niveau 2. Bagfanger, der kan vi allerede få en anden bagfanger på, men det gider jeg ikke nu. For det er ikke lige det, jeg vil spille mine penge på. 101.000 koster det. Og nu når vi kører toakslet bil i vores farver, men lave hytter skal egentlig, så tænker jeg også, at vi skal have en lille trailer. Jeg tror ikke det. Nej, vi skal faktisk over en trailer over i kammeren. Jeg tror ikke, det bliver en af de store. Jeg kommer til at få kilometer først. Vi søger dygtige chauffører med egne lastbiler til et stort antal leverancer. Vi tilbyder konkurrencedygtige priser på op til 108.000 for et job, hvis du har dit eget køretøj. Hvis du venligst forspørger vores stok i Malmø, norsk Malmø. Okay. Det skal jeg da lige se. De holder ikke, hvad de laver. 108.000 sagde de. Eller op til 108.000 lige nu. Nej. Ved du hvad, vi har også vores job i Odense, som vi lige skal tage hensyn til. Det kan være, at vi tager det over på et tidspunkt lige for snakket med dem omkring en fair pris. Men som sagt, det er bare vores farver. Jeg kan se, at min kammerat har allerede stillet en trailer til råd, men han kan godt komme af med den trailer. Jeg skal selv vælge en. For han kan ikke finde ud af at vælge trailer. Vi tager sgu en DHL-trailer med Aalborg.
Jeg kan se, når den er ændret på noget igen. Det der træthedssimulator, det gider jeg ikke. For at det er så urealistisk. For at der kan man ikke sådan registrere pauser og sådan noget. Som man skal i virkeligheden jo. Men lad os se at komme mod Aalborg. Og tjene nogle penge. Jeg skal lige bakke lidt. For ellers så ryger jeg ind i den der. Nu så I mig vælge lastbilen, og jeg synes faktisk det er rimelig godt, hvad det. Jeg synes den er ret lækker indvendig. Jeg skal bare lige vente på, at der er en, der gider, eller så vi kan komme ud. Og som I nok også kan se, så er vi godt i gang. Vi får også lidt mere XP nu, når vi har vores egen lastbil, så det er jo fedt nok. Lige snart det er, at vi så kan lave vores 25 træk med vores forvogn, så tror jeg også, det bliver lækkert. Jeg ved, at vores trailer de koster rimelig meget, for at vi har både lift og det hele på jo. Inden videoen den slutter, så kan jeg lige prøve at vise jer vores trailer. Vi er en god vej, et godt stykke vej deroppe endnu. Så jeg kan hæve akslen. Men jeg tænker, at når vi kommer til Aalborg og får smidt den her 3 dage, så tænker jeg, om vi skulle prøve at tage et kig på kommende lastbiler og kommende chauffører. For at tænker jeg, at vi sagtens godt kan finde ud af et eller andet. Så nu er vi allerede godt på vej opad mod Aalborg. Vi kører over Lillebælt lige om lidt. Og så har vi 205 til 210 km tilbage, når vi er i Norge. Hvis ikke vi har 200 præcis. Jeg kan ikke helt huske, hvordan der er fra slutningen af Lillebælt og så op til Aalborg. Det kan jeg sgu ikke helt huske, om der er mindre eller om der er mere. Der er mindre. Hvor er I tæt på? Der er en, der er blevet stoppet. Nej. Så sætter vi altså lige farten ned til 80, så er vi da sikre på, at vi ikke får nogen fartbøder. Når det er, vi kører ned ad bakkvalget. Den koster dyrt.
kunne vi faktisk overveje Fjord. Ja, vi skal bare skynde os afsted. Nu er vi lidt mere presset på tiderne, for at nu er vores egen chefer jo. Nu er der ikke nogen, der bestemmer over os, over dem, som vi trækker for. Men det ændrer ikke vores holdning til vores kunder jo, at vi skal jo yde den bedste service og komme til tiden. Eller inden for tidsrummet. Og det gør vi bestemt også. Jeg tror faktisk, vi kommer cirka en time efter tidsrummet er startet. Lad os ikke cirka. Jo, cirka en time. Der er også Aarhus med, ja. Der skal vi faktisk se, om vi kan komme ned her på et tidspunkt. Vi skal også til Herning på et tidspunkt, også til Esbjerg og til Viborg og til Holstebro og... Ja, der er mange byer, vi skal besøge. Derovre bagved, der har du Nettos hovedlager, eller Netto, Bilka, Føtex, you name it. Det er Salling Group, der er til derovre. Det er altså de fine steder, som man kan risikere at komme ind. I virkeligheden i hvert fald. Hvis man ligger og kører køl og frost, eller dagligvarer, eller sådan noget. Nu er 10 km tilbage. Nu var jeg vist, at den skulle lige op på 90 igen. Men jeg tænker... Og nu tænker jeg højt. At når jeg afleverer den her, når vi afleverer den her, så prøver jeg lige at se, om vi kan få et lån mere til en lastbil mere, så vi kan ansætte en til at køre for os. Bare lige på, at vi skal betale 732.000 tilbage. Og det kommer heller ikke noget, at vi skal betale lidt tilbage. For det er fint. Det er ikke sådan et stort beløb, som jeg faktisk havde regnet med. Men vi skal også samtidig med at opgradere vores garage. Og det koster vist 1.080.000, hvis jeg husker rigtigt. Det gør jeg sikkert ikke, men jeg ved bare, det koster mange penge. Men de penge, de er også hurtigt tjent ind, når vi er vores egen lastbil. Vi skal bare også have vores egen trailer, så går det endnu stærkere, for så skal vi hverken låne trailer eller noget som helst.
Vi giver dem lige lidt arbejdsplads. Men jeg tænker, at når der vi kommer til Aalborg og får smidt traileren af, at vi lige får taget et lille hurtigt smugkig på en af de trailer, som vi kan risikere at få. Vi skal allerede af her. Hvad? Aalborg C. Over norsk. Over til Intex. Nej, det får et afsnit skal over til. Nej, der er lift på traileren. Men det er faktisk sådan en trailer her, bare ikke træbar vi har. Eller jo, jeg mener faktisk også, vi har med træbar. Det mener jeg faktisk, vi har. Jeg er ikke helt sikker. Jeg mener, vi har. Jo, så må det være trailer nummer 67. Jo, trailer nummer 67 og op, det er træbar. Og så fra 1 og så op til 67, det er så almindelig. Og så har vi nogle enkelte toaksler indimellem. Men nu er vi faktisk i Aalborg. Lidt i tvivl om nu. Jo, det er det. Nå, lad os få kommet den her trailer af jer, så vil jeg sige tak, fordi I har set den med. Husk like, subscribe og kommentere. Det vil jeg blive rigtig glad for. Så ses vi vel bare i næste video. Hej.